Jeg vil gerne have, du går tilbage til tiden lige før hændelsen. Hvor er du henne? Det, du frygter allermest. Og du kan være sikker på, at frygten dør. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det kommer du til. Vi har ikke så meget god efter de cirka 15 timer, hvor du har væk dem, og vi ikke kunne spore. Har I fundet ham? Fundet hvem? Føler du, at du på et eller andet plan måske kunne have tiltroet det? Jeg tror, det er ved at blive sindssyg. Hvorfor sidder du her? Han lever. Han er ikke færdig med mig. Jeg er nødt til at finde ham. Og gøre hvad? Afslutte det. Bryde den der magt, han har over mig. Afslutte det.